Yo. Den her sang go to den, der tror, de kan fuck med Renselsminde Efterskole. Morten misser on the mic. Hey yo. Du kan ikke fuck med det her crew. Vi har gangs attitude. Du kan bare tage og screw off. Vi steger skumfiduser ved bålet, så det bliver soft. Vi har mere hey, hår på brystet end David. Det her det er graffiti-væggen. Og den kom op i en god tid. Warpers tid, 1986 nemlig. Og ja, altså jeg tegner tit på den her mur med den her tusch, som vi kalder den, i underground tusch. Der er mange gode oplevelser herude. Smukt område. Smuk væg. Men altså det tager cirka sådan, fra der hvor jeg bor, ikke? Det tager cirka sådan kvarter til en halv time at komme ud, fordi at det tager lang tid at komme op af sengen. Så jeg ved ikke. Men altså, jeg skal komme herud. Det ligger sådan bagerst. Spader. Jeg skal lige sige, at jeg har malet alt på muren selv med den her tusch, som vi kalder den. Som vi stadig kalder den i undergrunden. I frame-urene fik den fandme hele armen. Der var gang i film med boostænger og med kranen. Vores film blev vist på det store lærred. Mere badass. Så prøv at høre, hvis du ikke skrider nu, ikke? Så giver dig en næve, ikke? Så skrub af, mand. Det er min væg. Eller jeg sagde til dig, mand, du skulle fucking... Hvis du vil fight, skal det ikke være med os. Renselsminde Efterskole er bedst til at slås. Vi giver dig los i røven, og skal du ikke trods. Blau, blau. Vi er motherfucking boss.